Hej hej. Og velkommen til Hydro Garden her sammen med Christina. Today is big. Very big today. Yes. And today is the big. Is number 3 May. Og nummer 7 and number 7 May is 1 month old. Let's see what's going on. And don't forget, subscribe. Kom, my bald mig til. Lev, lev. Subscribe. Like, share. Bye-bye. Oh, vegetables, why? Yes. De er flotte, hva? Yes. De er fine. Åh, oh, fin rød er det hele. It's bigger. Åh, oh, her. Prøv at se, hvor fine grøntsager. Salater, vi snart til at spise her. Bigger. Wow. Det her, det er den nederste hylde. Det her, det er den nederste hylde. Skal vi kigge på den øverste hylde? Ovenpå. Nej. Ovenpå. Ah, men de er også særlig flotte, den her. Hold op. Se, hvor de bare springer frem. Så har vi Stina. Hej. En lille kig på dagens salater. Det var det. Så siger vi tak for i dag. Bye bye, Stina. Bye bye. Hvad går, Alana? Subscribe. Alana, god share. Bye bye. Good like, good share. Bye bye. Bye bye, Stina. Bye bye.